har du også altid gerne vil have dit dragæg til at kunne bruges til andet end bare en, eller anden dum, grim blok, der viser, at du har dræbt enderdrager, som overhovedet ikke er særlig svært at dræbe? Ja, eller det ved jeg ikke, men hvis du har, så er du kommet til det rette sted. For det i dag, der viser vi, hvordan vi kan få noget mere ud af de her dragæg, end bare en eller anden dum blok. Fordi i dag, der er det simpelthen Dragons Mount, fordi øh, som er en mod, der gør, at du simpelthen kan få noget mere ud af din, din dragæg. Du kan simpelthen få drager ud af din dragæg. Og ikke nok med det, du kan også ride på dem. Og ikke nok med det, du kan få forskellige slags drager. Så du kan ikke kun få en sådan en her drag. Du kan få mega mange forskellige slags drager. Og den må du gøre det på, det er simpelthen ved, at du får nogle dragæg, som du får i end som I nok ved, dræber enderdragen, bruger en pisten på dragægget, så får du øh, drageægget her, og så har du en hel masse dragæg, og du kan respawn dragen og gøre det forskellige gange. Men det du, kan, det, du kan bruge dem til, det er simpelthen, at du skal lave forskellige miljøer for at spawn forskellige typer drager. Så hvis det er nu, at vi for eksempel lige gør sådan her, og så lige, øh, vi lige laver, hvad skal vi sige, øh, et lidt lava rundt om. Fordi, så hvis vi gør sådan her, og så lægger vi et dragæg her, og så højreklikker vi på dragægget, så går det lige noget tid, så skal det lige observere, at der faktisk er lava rundt. Okay, oh, oh, okay. Øhm, um, var det her mening? Det var overhovedet ikke særlig mening. Jeg håber ikke, der sker noget. Men ja, der er i hvert fald lava her, og så håber jeg, de kan godt lige hurtigt at prøve at gøre det lidt større. Der skal i hvert fald være lava rundt om det her pet, eller det her drage ting. Um, og så burde der, gør sådan der, yes. Um, og så burde der simpelthen spawn en drage. Eller der burde ikke spawn en drage, der burde komme et æg, som simpelthen er... Lave, et lavaæg uh, Så nu venter vi bare lige lidt Yes, og mens vi lige venter på, at det her drag ikke lige transformeres om til noget helt andet, noget specielt, så laver vi simpelthen også lige et vand. Ja, et vanddrag ikke. Øhm, fordi at, øh, vi skal have alle de forskellige slags, og nu viser jeg lige, hvordan man får alle de forskellige slags. Det gør man simpelthen ved at lave forskellige miljøer til dem her. Så man kunne jo også godt tage ud til en, et lavere sted, eller tage ud til vandet, men ved du hvad, Nu gør vi det simpelthen bare lige her. Så nu tager vi også ned og så tager, lægger man det. Så oh, sådan her. Så er det, det blev lavet om, så nu er det simpelthen lavet om til et lava æg, eller et, et fireæg, æg, tror jeg det er. Så det du gør nu, det er simpelthen, du højreklikker, du lægger ikke bare ægget, du højreklikker på ægget. Så nu, oh god, please, lad ja, yeah. okay, men nu har du simpelthen det her. Så nu skal det også lige stå og vente lidt på, at øh, den opfanger, at det simpelthen er vand lige rundt om, og så burde det laves om til et vandpæt. Så det vi gør nu, det er simpelthen, at vi laver endnu flere, for vi skal have lavet en hel masse forskellige. I kan se, alle de her blokke her, de symboliserer Alt sammen noget helt forskelligt, forskellige slags æg, som vi kan lave. Så den næste i rækken, Lad os sige at, nej, nej, det er, ikke et, det er ikke et foræg, det er ikke et foræg, det er et dragæg, okay <laughs> Ja, så det vi gør, det er det næste, det er simpelthen, vi putter en hel masse leaves rundt om Der skal være leaves, og jeg ved faktisk ikke, om måske skal de være dobbelt op her Nu kan vi i hvert fald sådan her, nu laver vi den dobbelt tyk, ikke sådan, Så vi ved, at øh, det her det bliver i hvert fald et øh, naturæg. fordi der, der skal være meget natur rundt om Så vi gør sådan her, sådan der, og så lægger vi den her, og så, bum, højreklik Og oh, se, der blev du simpelthen lavet om til et vand Øh, et vanddragæg. Øh, og nu skal vi simpelthen bare vente til den her bliver lavet til la na et naturdragæg. Og øh, lad os bare lave resten her, fordi der er nemlig et par flere. Så hvis vi nu fjerner alt det her her, så kan vi simpelthen lave et øh, is ikke øh, Og det laver vi simpelthen bare ved at putte en hel masse sne og is øh, rundt om her. Nu gør vi det bare lige fancy øh, rækkefølge her. Jeg ved ikke om man skal øh, blande den, eller om man faktisk. Jeg har faktisk ikke fundet ud af, om du kun behøver is, eller kun behøver sne, men. Jeg tager lidt af begge, fordi det virkede at sidst, jeg gjorde det med begge. Og så går du sådan her. Lad os se, at den, den er Den er simpelthen om. Prøv at se. Den er om til et øh, naturæg. Eller det er, tror jeg, det hedder forest egg. Fordi det er, ja, det er en skov. Eller ja, okay. I hvert fald. Så venter vi på, at den er blevet om. Mens vi venter på den, så skal vi simpelthen også lave en, øh, en anden. Og det er simpelthen en, øh, ja. Kan I gætte, hvad det her er? Jeg tror lidt. Oh god. Nej, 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 nej. det er simpelthen en neder et nether æg, et nether drag æg, og det er simpelthen, det, du tager bare et helt normalt æg her, og så laver, tager du simpelthen en rundt om det, og så burde det ligesom alle de andre blive transformeret efter en lille smule tid, lad os se om, om det her snart bliver lavet om, det burde det snart, hver gang jeg har lavet de andre, så bliver den før lavet om, så hvis, kan, I godt stoppe, men kan I godt stoppe, og oh, sådan der, så bliver det om, se nu er det et is, og der er forskel på et isæg, og et, øh, oh. okay, det er jo rigtigt, det er jo rigtigt, Øh, ja. Ja, jamen, øh, uh, nu skal du lige slappe lidt af. Kan vi lige lave en mur her? Der skal I, I skal ikke, uh, nej. Det bliver nej herfra. Det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, der skal nej. Så nej. <laughs> okay, vi gør lige sådan der. Sådan. Så burde det simpelthen... I burde lige være, være separeret der. Måske skulle vi separere alle sammen. Det behøver vi nok ikke. Uh, ja, men den her den er... Og oh, prøv at læse her. Er I klar til at se noget side? Og oh, sådan her. Den bliver faktisk lige lavet om, lige der kigge tæt på. Men prøv at se. Man kan skubbe til ægget. Man kan sådan skubbe til dem. Så de er faktisk levende. Det er ikke sådan en blok. Det er sådan en på en måde halvlevende ting. Og der er jo selvfølgelig flere måder, man kan få æg på. Der er ikke kun fire. Der er mange æg. Og uh, den næste måde, det er simpelthen, at vi skal have clouds på fancy. Fordi prøv at se her. Det vi gør nu, det er at man bygger hele op til skyerne, og vi skal faktisk bygge fem bloks over skyerne, før at vi kan få det her luftdrage Så hvis vi lige tager op til skyerne, Skyer i cirka her, og så behøver vi, vi behøver ikke være fem bloks over, vi skal bare være bloks over Vi skal i hvert fald bare være over fem bloks mindst, tror jeg det er, over skyerne Så nu bygger vi en lille platform her, som den her kan være på, måske en lille lidt større platform Fordi at, øh, når der spawner en rigtig drag, fra, fordi det gør der, der spawner en rigtig drag, Så skal den ligesom have lidt at være på, ikke? så nu skal vi bare lige have lavet en lille platform til den her drag, øh, Så den ikke falder ud fordi at i starten kan de jo ikke flyve. De er jo sådan nogle små. Men det ser, ser vi alt på. Så nu gør vi sådan her. Placerer det her æg. Det ligger i midten. Og så trykker vi simpelthen over. Øh, så burde... Ja, så går det lidt tid. Ligesom alle de andre. Som vi lige kan vente på. Og øh, imens vi gør det. Imens at det der går, der går noget tid. Så laver vi lige endnu et æg. Fordi der er så mange forskellige æg. Er der er det auto -jump? Er det auto-jump? Vent. Okay, vi er... Hvad, vi er 1,10, så det burde være autojump, control, auto, ja, okay, der er auto-jump sådan der, okay, øhm, så vi er 1,10,2, og øh, der er selvfølgelig link i beskrivelsen til modden, hvis I gerne vil have den, øhm, så det man gør for den næste her, det er simpelthen, at man tager hele vejen ned til bedrock, vi går hele vejen ned til bedrock, vi behøver ikke at være på bedrock, jeg tror faktisk, at vi skal være en blok over bedrock, jeg er ikke sikker, men nu gør vi simpelthen sådan her, og så graver vi lige lidt ud, sådan så vores drage øh, drag lige har lidt plads, når det er, den øh, spawner til ligesom at kunne, øh, kunne boldre sig lidt, og vi er lige ved at være der med Og lave det her rum her til vores lille drag, så den ikke føler sig... Øh, ja, så den, så den føler sig godt tilpas. Fordi det, man skal gøre her, du skal være rigtig tæt på bedrock, og vi kan faktisk godt allerede sætte den nu. Øh, du skal være rigtig tæt på bedrock, og der skal ikke være noget som helst lys herinde. Sådan skal det være, før du kan lave den næste, som faktisk hedder en ghost drag. Den er ret speciel, men det er simpelthen den her, der kan jeg godt mærke, der skal lige være en, et lag her mere ud, før det, før det er symmetrisk det her. Det kan jeg godt mærke. Det er aldrig rart. Okay, men øh, lad os lige hurtigt prøve, mens vi, øh, når vi lige er færdige her. Så lad os lige prøve at tage op igen og se, om vores, øh, vores anden drag. Det var faktisk her, tror jeg. Yes. Øh, og så lukker vi lige til igen. Sådan der. Så lad os lige se, om vores anden drage, den faktisk er vores Aether, hedder det. Øh, eller vores luftdrage på dansk. Lad os se, om den er blevet lavet om til noget et eller andet godt. Lad os se de andre. De har det fint. Op til den her. Er du blevet lavet om? Og oh, det er simpelthen et ja. Den er blevet lavet om, den her. Det er altså virkelig godt. Så har vi simpelthen en Aether, hedder den. Øhm, og det er luft. Øhm, okay, så altså lad os lige se. Jeg tror ikke, at den her hernede allerede... Åh, uh, oh, det er faktisk rimelig godt om der. her. Lad os se. Er du blevet om? Det er du ikke endnu. Okay, så vi giver den lige lidt ekstra tid. Det er også fint nok. Fordi det man så gør nu, tænker jeg nok. Det er faktisk, at du skal vente. Hold nu godt fast. 20 minutter. Virkelig tid i det, det er en virkelig tid. Der skal du vente 20 minutter. Nej, for. Du skal ikke. Nej, for. Det, lad, dem, lad dem nu gøre, hvad de nu gør. Lad os også bare tage en normal, faktisk. Sådan. Der, lad os tage en normal, som bare ligger her. Så den kan også øh, komme klik, ligesom alle de andre. Øhm, så det, man skal gøre nu, det er, at man skal vente i 20 minutter, før de har givet at klik. Uh, så det tror jeg egentlig bare, at uh, vi lige venter på, at uh, de giver klik. Og så kommer jeg tilbage igen, når at, uh, at de er klikket. Eller i hvert fald er ved at klikke. Så har jeg simpelthen lavet et par navne, og nu har vi. Lone, Paul, Hans, Bo, Inge, Åse og Søren. Så <laughs> ja, det skal I ikke spørge mig om. Okay, I, det er bare at lade det ske. Der har vi Inge. Der har vi simpelthen Bo. Så har vi... åh oh, ja, yeah, halløj, så har vi en Hans. Har vi øh, nogle flere. Vi har... åh oh, vi har herover har vi en... Øh, der har vi en Paul. Okay, så er det en, to. Du er blevet... Oh, vi mangler is herover Og du bliver simpelthen lavet om til en Lone. Okay, så vi har... Men har vi haft Lone? Har vi Lone? Inge, okay, det gør vi, vi at vi ikke har haft låne. Inge, vi mangler Åse og Søren, tror jeg. Åse og Søren, er, vi, er det ikke rigtigt? Jo, det tror jeg. Åh, øh, okay, hvad? Øh, ja, yeah, nå, no, okay. Men det er simpelthen de to heroppe, og så er der også den der, som bare... Den er den samme, som den der tur Og grunden til, at jeg har gjort det her, det er så bare, så lige de spawner. Øh, men lad os lige smutte op her, og så se, om den simpelthen er... Nej, det er den ikke Det den er ikke blevet om endnu Okay, det, der gik måske Der gik rimelig lang tid så Okay, men så venter vi egentlig bare til Faktisk så tror jeg bare, at vi venter til At den er blevet øh, hatchet Og til at øh, de her Der er gået 40 minutter Til at de her De simpelthen er blevet øh Blevet voksne, sådan så at vi simpelthen kan ride på dem og sådan noget Og det tager rimelig lang tid, og jeg har prøvet alt muligt med at sætte tid frem Og, og sætte det til dag og nat og alt muligt Og det kan man ikke gøre, du skal bare vente 40 minutter, sådan bliver det simpelthen nødt til at være Så ja, jeg bliver lidt nødt til at stå afk af her, og jeg kan jo ikke gøre sådan her Hvis jeg gør sådan her, så stopper tiden jo Så jeg skal gøre sådan her, og så skal jeg lave alt muligt andet øh, på min skærm Så det, sådan bliver det simpelthen nødt til at være Men uh, i hvert fald så tror jeg bare, at jeg kommer tilbage igen om lidt Når det er, at de simpelthen er blevet voksne Okay, så der er ikke gået 40 minutter, men der er faktisk gået lidt tid, og som, øh, som, som I kan se her, så er det faktisk allerede blevet større Ingen du simpelthen vokset, og det er, øh, hvem er det, det er Bo os og alle de andre her er også vokset, så de er blevet, øh, nu de er de blevet, hvad, det øh, ved jeg ikke, teenagers, jeg ved ikke, hvad det er, nu er de i hvert fald blevet større her, og, øh, og der er en grøn der, I kan se, den grøn, den er ikke så stor, fordi den... Udklikket sidst Så det var så småt de var før Den hedder ikke noget Den kan lige hedde åse Også så er der to åser Øhm men, men, men så er der en der Og så er der I kan se forskellen Der har vi en To tre fire Vi mangler Is Nej den er der Vi mangler nether Den er der Vi mangler ild Ilddrag Hvor ild Jeg kan ikke lige huske hvad du hedder Men hvor er den henne Hvor er den henne Okay det er måske også Det er jo også fint nok Så længe vi bare har en at vise med Men ellers Den er jo væk nu det burde være den, der ikke døde. Nå, den er dernede. What? Hvad laver du helt hernede? Ja, okay, den er langt væk, og jeg har faktisk slet ikke kigget til, øh, til den her Aether Dragon heroppe, så lad os lige se. Lad os se, om vi kan komme herop og, øh, og se, hvordan den ser ud. Det er simpelthen også... oh, den tager faktisk virkelig sejret. Den hedder også OC her. Den ser faktisk rigtig sejret, kan I se det? Men den er også så lille, tror jeg, at den lille... Ja, jeg tror, den er, den er rimelig lille. Og vi kan faktisk også lige hurtigt øh, gå ned her og tjekke øh, den her øh, Ghost Dragon. Lad os lige se her. Bam. Men det er her. Prøv lige at se her. Den ser også ret sej ud. Og den er også øh, lille. Den er Søren. Yes. Øh, men i hvert fald så tror jeg bare, at jeg venter lidt længere tid til, at, øh, at, der ligesom, øh, at de ligesom er blevet voksne, så vi kan lave alle mulige sjove ting. Ride på dem og alt det der. Og nu er de simpelthen voksne. I kan se den her. Den er lidt stok nede i vandet, men den er simpelthen blevet voksen. Lone er blevet voksen. Okay, lad os prøve at give den en. Lad os prøve at se. Nu lader den hjerter. Det tror jeg faktisk lidt betyder, at... Okay, du er lidt stok lige nu. Hvis jeg lige gør sådan her, kan jeg så ride på dig? Vent, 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 vent. kan jeg ride på dig? Øhm, uh, nej ikke lige, skal jeg bruge en sæde måske, sæde, der, åh, oh, jeg kan ride på den, jeg kan ride på den, hmm, kan jeg... men kan jeg ride på den, jeg tror lidt, at, uh, at jeg skal sådan, man kan også bruge bones, ved jeg, jeg ved bare ikke helt, hvordan se det... den, hver gang jeg klikker på den, så får den hjerter, kan du lige komme ud af det her vand, det, det gør det ret meget besværligt, mere besværligt, at du, K at du er inde i vand, åh, oh. åh oh. Det er rigtigt, jeg skulle give den nogle bones, så efter det her, så skulle jeg give den bones, og nu kan jeg simpelthen flyve på den, prøv lige at oh, det her Jeg kan flyve på drager, er det ikke sejt, det er godt nok sejt, jeg synes det er virkelig sejt, prøv at se når jeg gør sådan her, okay prøv at se, nu sidder den ned, så gør jeg sådan her, så står den op Så hvis jeg, hvis jeg højre klikker på den med, øh, med en knogle, jeg ved ikke om jeg faktisk skal gøre det med en knogle, det tror jeg det er, jeg skal, hvis jeg bare højre klikker på den med min hånd så, sidder, så sætter man på den og kan flyve og alt det der. Øhm, men hvis jeg så øh, højreklikker på den med en bone, så nu sidder den ned, så kan jeg få den til at rejse op og gå rundt, så kan jeg få den til at sidde den ned igen. Det er virkelig sejt. Hvor er alle de andre drager henne? Øhm, oh, my, jeg tror faktisk, den er det er jo isdragen, ikke? Den har, at se, den har lavet sådan en sne. Så kan man se, hvor den har været. Hvor har du været henne? Man kan se, du har været lidt herover, Så har du været lidt tilbage derover, lidt tilbage og lidt herover Og så, du så, kan man se, den, er fuldt til sådan noget helt vand derover. Det er faktisk virkelig sejt. Men hvor er de andre henne? Hvor jeg tror ikke, de er Disborne. Jeg tror bare, de er øh, gået langt væk. Eller ja, de er i hvert fald gået lidt væk. Åh, oh, der, der er den grønne. Den grønne er der. Brun, de putter ikke fordi der, de har jo en øh, navn ting på. Og der er den der. Den, og der er de to derovre. Og der, Okay, så de er her alle sammen. Så hvis jeg nu prøver at gå hen til den her. Og så lige prøver at sige, Hans, sad. Så jeg kan ikke putte sad på Hans endnu. Men når der har givet den helt, vildt meget fisk her, så kan I se. Så bliver den sådan, øh, den forhjerter hjertet. Og oh, hvorfor sker I? I behøver ikke begge to være der. Det er kun når det er, fordi de begge to godt kan lide fisk, jo Tror jeg Okay så hvis jeg nu putter den på Nu kan jeg, kan jeg, flyve på den nu Nej nu kan jeg ride på den Nu kan jeg ride på den men ikke flyve Så hvis det er jeg giver den bones nu Nu giver den bones Se nu, nu er der hjerter så nu burde jeg hvis jeg gør sådan her Kan jeg flyve Vent, vent, kan jeg flyve? Den er ret stok her, tror jeg. Kan, kan jeg lige komme ud fra Kan jeg flyve på den Jeg kan flyve på den nu! Det er altså virkelig godt det her. Nu kan jeg flyve på drager. Så lad os lige prøve at flyve herop, og vi kan godt prøve at gå i Game 8. 0 for at vise, at jeg faktisk flyver. Prøv lige at se, jeg flyver. Nu er jeg Game 8. 0, og jeg flyver på den. Det er altså virkelig sejt. Problemet er så bare lidt, hvis jeg skifter nu, så rører jeg ret meget ud. Okay, hvor er den her herop? Den er derov oh, du, du er også blevet voksen. Det er ret sejt, men jeg behøver at jeg ikke at gå over alle sammen, fordi det er jo ret, ja, det er ret meget ens. Men prøv at se. Så kan I se der. Den er også blevet voksen nu. Og, øh, og så, ja, den, den er ret fanget der. Kan jeg lige. Øh, oh ja, nu er, nu er jeg jo ikke igennem 0. Eller nu er jeg ikke igennem et sådan der. Kan, kan jeg lige få dig til at, øh, til at flyve? Jeg ved faktisk ikke, om hvis jeg gør sådan her: flyver du så, eller falder du bare? For hvis du falder, det vil være, jeg... Nej, den, den flyver. Ej, hvor sejt! Prøv at se, den flyver! Det ser virkelig sejt ud, så flyver den bare i luften. What? Det er faktisk virkelig sejt. Det er godt nok sejt. Jeg elsker de her drager. Man kan lave alt muligt med dem, og det kan I også, hvis I bare gerne vil have øh, modden. Så bare download den ned i beskrivelsen. Det er 1,10,2. Det er altså virkelig godt, det her. Så, yes, og lad os prøve at gå ned til. Øh... Ned under hvor var hullet Det er der Lad os prøve at gå herned Til dig Jeg ved bare ikke Altså den, han skal være under jorden For at kunne blive sådan en voksen her Men Men så når det er at Han er under jorden Hvordan får man ham så over jorden igen Lad os prøve at gøre sådan en her sad. Sådan der Nu burde han kunne flyve Ja nu kan vi så bare ikke lige uh, Få ham Ja så, så er det meget sådan der Så Ja yeah. Men i hvert fald så kan I se nu At uh, At det er simpelthen sådan det er, man, man får dem til at flyve Så Næste gang, hvis I nu ja, har en eller anden verden, hvor I synes, det er ret kedeligt, at, uh, at jeg ikke kan lave noget med min drageæg. så kan I simpelthen bare downloade den her mod, og så spille jeres normale Minecraft, fordi det her, I kan ikke rigtig bruge de her drager til noget, før I ligesom har et drageæg. Så når jeg har et drageæg, så, hvad hedder det, jamen, så får jeg en af de her drager, som vi synes er sejst, og så kan I simpelthen flyve i jeres helt normale minecraft verden. Det kunne være sådan en lille challenge, bare sådan, det er jo, det er jo ikke sådan specielt OP, altså jo lidt, men altså det er jo også sådan, ligesom normal Minecraft, man kan, man kan Ja, jeg tror faktisk også på en måde Jeg tror faktisk, jeg er ikke sikker Men måske kan man breed dem Hvis, åh, hvis I går her Så den her Der og der kan I så breed oh! De breeder What? De lavede, de lavede et æg mere Som blev til ice Jeg ved ikke, om det var fordi, at det var en ice drage Eller om det er fordi, der er ice tæt på her Det kan jeg ikke rigtig sige Prøv at se, så laver de et nyt æg Så når du først har Når du først har to æg Så når du har et æg her Og et æg her øh, Derovre så har, har du, hvad hedder, ja, så har du fået to æg, så du har respawnet dragen en gang, og du ikke gider at dræbe dragen igen bare for det. Så kan du breed dem, og så kan du få nye æg, og så kan du ja, gøre det om igen og sådan noget. Det er altså virkelig sejt. Men i hvert fald så tror jeg simpelthen, at det, det var alt for den video. Jeg håber, at I nød den. Hvis I gjorde, må det meget smide like og subscribe til min kanal. Og så længere at sige, inden vi ses i næste video. Ej.